Faktisk til, og hvorfor er det blevet sådan? For eksempel kan jeg vælge at åbne døren og lukke den igen, og jeg kan vælge at se. Jeg vælger vel selv. Hvordan kan det være sådan? For eksempel kan jeg vælge at nævne skønhed og slå din drøm i tu, og jeg kan vælge at le. At nævne skønhed, duft, de naturlige ting, at slå din drøm i tu. Tankernes ring, at være ærlig nu. Jeg bestemmer ved selv, hvad jeg vil tænke på. Men hvorfor ser alting sådan ud? Jeg forstår det ikke. Disse detaljer er noget, som ikke er til at se hvad. Så jeg vælger at vente og se. Og se hvad der sker. For jeg bestemmer vel selv, hvad jeg vil tænke på. Men jeg har mistet min evne til at se og til at ordne det hele. Der er bare en mur, og bagved er der ord, og bag ordene stillhed. Hør vinden der suser, hør lyden af regn. Selv.
er en gammel mand. Jeg dyrker de enkle glæder. Samtidig tænker jeg tilbage på mit liv. Jeg har oplevet mange mærkelige, men også vidunderlige ting. Jeg har haft mange gode venner. Jeg lever stille og roligt nu. Jeg dyrker min have. Jeg har omgået nogle mennesker ved selskab, jeg sætter pris på. Jeg er en ældre herre, som godt kan lide en god whisky. Og en pibe. Marokkansk græs og en lang, rolig søvn. Den sorte Nepal er for stærk for mig. Men jeg har mistet min evne til at se og til at ordne det hele. Say.